Det hele begyndte en helt almindelig morgen. Hun er ikke død, vel? Stop! Stop, stop! Det er svært at være 11 år. Hej, Krumme. Hej, Tom. Jeg har lavet en raket nu, hvor du snart sang Hans. Min far vil fyre heksen af big time til Sankt Hans. Sådan. Det er faktisk det totalt gamle kønsopfattelse. Alle, som I alle ved, at Jens Krumborg, han er damernes ven. Hej, Lisa. Hej, Krumme. Hvad så, Krumme? Det er en gamle scorekonge. Er det okay, hvis jeg lige stjæler dine tricks? Hold da op. Det der, det er jo et gammelt detektivsæt. Kalder Krumme, skifter. Detektiv Krumme her, skifter. Så er der ikke lang tid til millionerne og et liv i luksus. Lille Pus, jeg troede bare, at det her, det var vores sidste job. Hvis du kalder mig Lille Pus en gang til. Så kører vi. Ja. Hvis det her, det kommer til at fungere, så bliver der fantastisk stemning til Sankt Hans. Kom til mor. Jeg synes, du skulle ringe til din mor, som kan komme og hente dig. Det kan jeg ikke. Og hvorfor så ikke det? Fordi vi er skærm for EU, og jeg har ikke en telefon, og det har min mor heller ikke. Jeg tænker mig at finde diamanten. Hænder op, det er politiet! Ah! Jeg ødelægger mit liv! Svendsen! Skrækkelige kvinde, menneske. Hvad siger du? Mads Krumborg, hvor er du? Nu kan det ikke blive værre. Den familie er livsfarlig. Det er ikke så svært